for chancer. Kald det solidaritet på tværs af grænser. For at være dansker handler også om at tage ansvar. Vi kan ikke bare se til, når så mange blander sig. For det er ikke nok med ord, men retfærdig verden. Det er en byrde, der er så tung, at vi kun sammen kan bære den. For de færreste ved, at der til stadighed er systemer, der er designet til at holde de fattigste ned. Det må stoppe, vi må dem op. For krig med profit som mål, der aldrig ender godt. Problemet er stort, der løsninger meget lang. Men bæredygtig udvikling er vejen frem. Lighed og solidaritet har sin pris, fordi de vigtige kampe, det koster mest. At kæmpe for mennesker med bånd på deres hænder, ægte forandring, når det virkelig gælder. Og give gadens billede tilbage til menig mand. Vi vil have kunst med fortov, som scene kan. For kultur er ikke kun for dem, der går med jakke og sætter guld-ur. Den er ikke til salg, jeg sagde ikke til salg, så kom et tilbud til alle. Helt ned fra gaden op til 8. sal. For de søde og de rar, men også for de gale. Alt skal være steril som et hospital. Lighed og solidaritet har sin pris, fordi de vigtige kampe, det koster mest. At kæmpe for mennesker med bånd på deres hænder, ægte forandring, når det virkelig gælder. Der skal være plads til at være mange, plads til at være forskellige, plads til de fortabte, plads til de heldige. For Danmark består i alle former og nuancer. De gule, der de blå, der de kort og de langser. Ikke ens ret, man kan nemt blive træt. Hvis livets menu serverer mere end en ret. Der skal være plads til at leve i vores demokrati, hvor forskellighed styrker, når vi slipper den fri. I en velfærdsstat, der forventer man ikke, at de giver til de rige og tager fra dem, der har lidt. Udlænding diskriminerer, som var de afskum, mens uligheder stiger på tværs af baggrund. Vi har brug for et samfund med solidaritet, hvor dem, der har mindst, møder dem, der har mest. Hvem husker dem, der allerede er gået fra hus og hjem i 2011? Det kan vi sgu ikke være bekendt. Lighed og solidaritet har sin pris, fordi de vigtige kampe, det koster mest. At kæmpe for mennesker med bånd på deres hænder, ægte forandring, når det virkelig gælder.